Jeg er beatrock-sanger, og min stemme fanger mig en masse skønne piger. Jeg synger om elskov og tjener passion, en 4-5.000 spiger. Og jeg har fed succes, det kan enhver jo se, for jeg er altid i tv. Men der er en trang, jeg må have stillet det at få mit eget billede på forsiden af Søndags BT. Søndags BT. Tænk at se mig selv med min guitar. BT. 15 eksemplarer vil jeg give far, BT. Så han kan se mit plade, yes, på forsiden af Søndags BT. Et ekstra et skal mor have, for hun går rundt og tror, at jeg bare spilder tid. Café, man tror hun flipper, når hun sidder hos sin klipper og ser sin søn på hele siden. Jeg er ikke særlig snoppet, men fordi man er lidt poppet, skal man straks hen på side 3. Jeg vil rømme for at spille, men kan skudde for mit billede på forsiden af Søndags BT. Søndags BT. Tænk at se mig selv med min guitar. 100 eksemplarer vil jeg give far, BT. Så han kan se mit glæde fjes på forsiden af Søndags BT. Hold på! Massevis af dejlige teenage groupies, der plejer mig nat og dag. Jeg har en særlig bagindisk guru, der lærer mig at slappe af. Og jeg har alle de venner, som penge kan give. Jeg er rig, men hvad hjælper det? Jeg bliver bedre og bedre stille, men kan skudde på det billede på forsiden af Søndags BT. Søndags BT. Tænk at se mig selv med min guitar. BT. 1000 eksemplarer vil jeg give far, BT. Så han kan se mit glade fjes på forsiden af Søndags BT. På forsiden af Søndags BT. Tænk hvis jeg bliver sprællemand med min guitar. BT. 1000 eksemplarer vil jeg give far, BT. Så han kan se mit glade fjes på forsiden af Søndags BT.